Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne taske fra Depeche. Her er vi færdig en super lækker skindtaske, der er lavet i det blødeste skind. Rigtig, rigtig flot struktur i skinnet. Tasken her har en rigtig god stor størrelse og mange gode inddelinger. Der er en lynlåslomme her foran, en ret stor en, og så er der en lille en her i toppen. På bagsiden af tasken er der også en lynlåslomme. Der er to skinhange med, der er gode lange, så man snilt kan hænge herover, også selv når man har jakke på. For at komme ind i tasken, så åbner man den i toppen med lynlås, og indeni kan vi se, at der er virkelig et stort rummeligt rum, så der kan altså være rigtig meget i den her taske. Lynlåslomme her om bagved og to små rum foran. Den medfølger selvfølgelig også en lang regulerbar skulderrem, så man også kan bruge den som en crossover. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.